Dette er Motormagasinet. Velkommen til Motormagasinet. Vi er på Gør-det-selv-værkstedet. Ja, eller Tør-det-selv-værkstedet, som vi har valgt at kalde det, fordi meget af det her med biler, det handler jo også om at ture det selv, ikke? Men i dag skal vi slet ikke ture noget som helst selv andet, at vi skal snakke om værktøj. Og det er faktisk også et spørgsmål om at ture, nemlig at tage pungen op af lommen. Prøv at komme med herover. Skal I høre. Se, det vigtige ved værktøj, det er, at det ikke må være for billigt. Det vil sige, at når jeg går i byggemarkedet i den der store rodeskuffe med 50 kroners ting, så er det ikke der, jeg skal finde mit værktøj. Nej, det er det bestemt ikke. Man skal holde sig simpelthen for det der møg. Det er ikke værktøj, det er bare noget, der ligner værktøj. Nej, det her, det er værktøj. Prøv at komme og kigge her. Det her, det kunne være alle mulige mærker, men det her er et godt mærke. Vi starter med at lave et fuldstændigt topnøglesæt her. Det her er et topnøglesæt, det behøver slet ikke at være så stort. Der skal bare være de grundlæggende toppe. Nu er jeg jo novice i det her. Hvad bruger man et topnøglesæt? Et topnøglesæt bruges til at skrue skruer af med. Alt, hvad vi har med at gøre her, bruges til at tage ting af og på med. Okay. Ikke? Og det her, det er det, der hedder en topnøgle. Den består af en sekskant inde i midten. Og den bliver brugt til, nu skal I bare se her, den bliver brugt til her. Se, der var en 17'er der. Se her, den sidder der. Så tager man det der hedder en skralde på her. Futs, den går ned her. Der. Og så kan man skrue den skrue af, ikke? Okay. Ja. En anden måde at skrue af på, det er gaffelringnøglerne her, som sidder her. Nu sidder de i det her sæt, den kan man købe for sig selv, hvis det skulle være, ikke? Og en gaffelringnøgle, den består af en ring og en gaffel. Og den her bruges i princippet på den samme måde, man skruer af her med sådan en her. Okay, ikke? så det, du har her, det er i virkeligheden det er 100 forskellige variationer over at skrue af eller skrue på. Ja. Og nu er det samlet i et her, man kan også købe det hver for sig. Det er grundstammen i hvilken som helst bilreparation. Er der noget andet, man skal have, hvis man godt vil servicere lidt selv derhjemme? Nemlig. Så går jeg herned til skuffe 2 her. Man behøver slet ikke at have sådan en fin vogn, som den er. Man bare har det liggende i en almindelig værktøjskasse. Men her er noget, som jeg synes er vigtigt. Det er det, der i gamle dage hed en svensknøgle eller en universalnøgle. Men prøv at se her. Der kan du indstille med skrue. Sådan der. Er det ikke utroligt? Den er vigtig at have. Dem har vi 4 størrelser her. Det behøver man ikke at have. Man kan have 3 for eksempel. Tinger her. Ja, prøv at se her. En god samling af tinger. Det her. En papegøjetang. Ja, sådan en kender jeg godt, ja. En fladtang med fladt hoved. Og hvad tror du, den der hedder? En spidstang. Nemlig. Ja. Og det her, det er en bidetang til, og den er beregnet til at klippe ledninger og sådan noget. Og det vil sige, med de her 4, der mener du, man er godt kørende, om jeg så må sige. Ja. En papegøjetang, en spidstang og en fladtang. Og her har vi så skruetrækkerne. Jeg tager dem lige op på en gang. Det ser sådan her ud. Altså, dem skal man bare købe et godt sæt af. Ja. Og så til sidst. Hammer. Altså, nu har jeg svært ved at forestille mig en hammer og en bilreparation. Hvad? Jeg bruger det også sjældent, men jeg vil sige, at det er vigtigt at have en hammer. Jeg kan ikke forklare dig. Jeg bruger den en gang med. Okay, det er altid godt med en hammer. Hvad koster et godt grundværktøjssæt? Som jeg er nødt til at sige, at det sæt, vi ser over her, det får du ikke under mellem 500 og 1000 kroner. Okay. Man skal altså op med pungen, man skal ture og tage pungen op. Men man kan også sige, at hvis man tør det, så får man også meget mere glæde af, når man står og laver tingene selv, ikke? Når man har noget ordentligt værktøj. Altså, det bliver meget nemmere alt sammen. Nu skal vi til Motordrømme med Kvium og Dario. Dette er Motormagasinet. Velkommen til Motordrømme. Og Dario, du har noget specielt med i dag. Jamen altså, vi skal jo igennem lidt af hvert. Både fra tysk akkuratesse til fransk charme og nu til italiensk Cuore Sportivo, Alfa Romeo Gran Turismo. Det er jo en sportsvogn. Hvad siger du så? En V6. Masser af hjerte. Ja, det er jo pudsigt med italiensk tradition, vil jeg sige, med hensyn til at bygge sportsvogne. Lamborghini, Alfa Romeo, Ferrari, dem alle sammen. Og fælles for dem er den næsten barnlige entusiasme, man har, når man bygger en bil. Ja. Ikke sandt? Som man siger, donne e motori, gioie e dolori. Det betyder kvinder og motorer, glæder og bekymringer. Ja. Vi tager kun glæderne i dag, for her har vi det ultimative. Den sidste nye GT 3,2. Den er på 3,2? 3,2 liter. Hvor mange heste? 239. Ikke dårligt. Alt, hvad der overhovedet kan ønskes. Så der er lidt
Der er lidt specielt med lakken. Det er en perlemorslakering. Den koster sølle 41.000. Men bortset fra det, så er det en bil til en 650.000 kroneseddel. Ja. Og for den får man altså simpelthen det ultimative med sænket og alt, læder. Så kan italienerne jo altså også det skal man jo ikke glemme, at de kan sætte en rimelig stor motor i noget, der ikke vejer særlig meget. Og det må jo alt andet lige sige, at man kan køre stærkt. Skal vi ikke gå ud og prøve det? Vi skal ud og prøve. Det er dejligt. Stramme sæder. Ja. Det er rigtig sportsvognssæder. Da. Ja, det er sgu da sportsvogn. Ja. Der vil frem. Prøv at accelerere en gang. Tak skal du have. Det ved den da godt, det her. Skal du nå noget? Ja. Det er rigtig sportsvognsagtigt, det her. Den skal jeg lige love for. Vil du prøve det? Jeg synes, den er helt vildt accelererende. Den er interessant. Og den vil meget gerne have omdrejninger. Ja. Den er helt op ved det røde felt, som ingenting. Ja, den går derop som ingenting. Ja. Du har en shader også. Ja, men det kan vi slet ikke nå at bruge. Jeg ved ikke, hvornår man skal bruge det. Når man kommer over 200 for at spare på motoren. Ja, det er jo fantastisk. Den er rigtig, rigtig lækker. Motordrømme siger tak for i dag, men vi drømmer videre. Dette er Motormagasinet. Motordigt 5. Om mange år kommer 2 arkæologer ude for de forenede Flexikuppelstater til at stå bøjet over et hul hernede på vores jord. De er noget forundret over udgravningerne, til de mener at have fundet resterne af 2 typer jordvæsener. Det ene, det er bilmennesket, og det andet, det er menneskebilen. De 2 arkæologer bliver snart enige om, at bilmennesket i sin tid kom først, og ud af det triben skabte så menneskebilen. Siden kunne bilmennesket ingen vegne komme uden menneskebilen, og at menneskebilen intet kunne uden hjælp fra bilmennesket. Altså et udpræget afhængighedsforhold, hvor menneskebilen simpelthen blev kæledyr for bilmennesket, mens bilmennesket blev dyrkælen over for menneskebilen. Hvad reproduceringen angik, skete næsten det samme for begge væsener. Bilmennesket stødte ind i et andet bilmenneske, og ud af numsen kom en baby. Mens menneskebilen stødte sammen med en anden menneskebil, og ud af bagsmækken kom en cykel. Stødte til gengæld et bilmenneske sammen med en menneskebil, var det ofte med døden til følge. Og som de engang blev født hver for sig, blev de nu også begravet hver for sig. Dette er Motormagasin. Velkommen til Jazzes Køreskole, hvor jeg fortvivlet forsøger at lære at køre ordentligt. Og jeg må sige, at nu har jeg nogenlunde lært at køre højre sving og venstre sving. Og hvad skal vi lave i dag, Jesse? Så i dag synes jeg, vi skal kigge på rundkørslen. Ja. Som jo er en anden måde at bygge kryds på, kan man sige, men med en fartdæmpende foranstaltning indbygget. Så derfor er det jo noget, vi har brugt mere og mere. Ja. Så det er jo væsentligt at kunne. Nu kan jeg for eksempel se, har du spottet det, jeg har spottet? 2 ulovlige parkeringer. Nej, det er det ikke. Det er jo noget med klokken at gøre. At vi jo, jamen, han holder jo midt i vognbanen. Ja, men det må de gerne her nu. Det kan du se ude på tavlen der. Men klokken 3, så men du kan sætte blinkløs på. Jeg har gjort. God gas. God gas. God gas. Ja, god gas. Jamen, jeg kører jo ikke nogen, hvis jeg kører så må vi, ja, så kan vi komme ud der. Skulder. Nå, så bliver vi bare herinde. Ja. Han venter på mig. Ja, han venter på mig. Fantastisk. Ja. Så siger man pænt tak. Ja. Ja, sådan. Ja. Tak for hjælpen. Ja. Vi skal til højre i lyskrydset. Ind igen. Ja. Sådan, ja.
Og så godt føler kantstenen godt her. Jeg føler kantstenen. Ja. Der. Yes. Ja. Ja, cykler. Så ind og lukke af for de næste, ikke? Yes. Sådan. Vi er faktisk lidt længere væk fra kantstenen, end han er. Men... Ja, men skal man, når banen er så bred som den her, skal man så lægge sig altid ind og... helt ind til kantstenen? Ja. Det er jo også for, at vi ikke behøver at sidde og bekymre os om de er der. Nej, det er rigtigt. Ja. Men det kan man jo aldrig rigtig... Ja, det kan man nemlig aldrig rigtig falde i søvn på. Fordi ellers så tager de jo gerne fortov og cykler. Men jeg vil så sige en anden ting, det er, at hvis jeg holder mig inde med kantstenen, så blokerer jeg jo også for cyklen. Okay. Ja, jeg kan godt lide de der. Ja. Ja, men det er jo altså, cyklisterne tror jo, at det er et led i den evige optrappede krig mellem trafikanterne, men det er det jo ikke. Det er jo noget, jeg sidder og lærer folk, det der. Hvad nu? Hør bare lige. Og for enden af vejen skal vi til højre. Og når man så kører i rundkørsel, så skal man jo så blinke til højre, når man gerne vil ud af rundkørsel. Ja. Og det er det, vi kommer ned til hernede. Lige foran Aston er der en stor rundkørsel. Vi tager ud af vej nummer 1, først og fremmest. Og du har jo det, der hedder ubetinget vigepligt hen imod, det vil sige langsomt hen imod, og også kigge op på fodgængerfeltet. Men så blinker allerede her. Den holder simpelthen lige midt i. Ja, det er jo fuldstændig ulovligt. Jo. Ja, det der var ulovligt. Ja, det er fuldstændig ulovligt. Der var det ulovligt. Det der, det må være vej 1 derovre. Det er korrekt, ja. Fuldstændig. Ja, passer lige på cyklist, som ikke må være tolem for der. Nej. Og så kigger herover dine egne. Skal hun ikke køre i yderkanten af... Hun kører inde midt i? Ja, det er lidt langt til venstre. Ja. Det kan vi godt blive enige om. Jeg skal ellers love for, at der bliver parkeret her. Ja, og slipper bare pedaler, der arbejdes også og så videre. Så holder godt øje med forhold dernede. Du siger simpelthen slip pedalen? pedalen? Ja, stands helt. Ja, sådan. det er der. Så kan han komme ind på arbejde der, kan du se. Efter man må godt have tømmerhandel ude midt på vejen. Ja, det må man godt i dag. Okay. Altså i dag synes jeg, at jeg er uheldig med antallet af ulovligheder, der foregår rundt omkring. Ja, men det er også... Men det er jo storbyen. Ja. Og så skal vi videre med vores motordrama. Det er jo sådan, at sidste gang, der var Kurt Reinhardt til banko, og der mødte de den onde Ilse von Tannhäusers datter, Winnie, som helt tydeligt gjorde godt indtryk på Kurt. Og der var faktisk ved at opstå en romance, kunne man mærke. Men der er en flæskesteg, der er gemt en bombe i. Hvem må få den med hjem?
Hej. Hej. Der er nok gang i den her. Ja. En drinks? Ej, ellers tak. Jeg har selv. Nå, kommer du her ellers tit? Nej, det er første gang. Godt nok. Kom. Det var synd, du kørte så hurtigt. Hvis ikke du var kørt så hurtigt, så havde jeg tænkt mig at spørge, om du ikke ville med ind og se min frimærksamling. Frimærkesamling? Ja. Samler du på frimærker? Ja, det var det, jeg lige sagde. Gud, det lyder spændende. Vil du ikke sidde ned? Jo, tak. Nå, men skulle vi så tage afsted og se de frimærker? Ja. Skulle vi så ikke køre nu? Jo. Vinnie, jeg tror, du skal hjem nu. Vi bliver altså nødt til at gå nu. Kom nu. Banko? Hvad er det, Sønneke? Ikke noget, far. Det er bare tordenvejr. Så bare videre. Godt nok, er vi snart hjemme? Ja, far. Meget snart. Hvad der var en kul? Spis nu din mad. Det er soufflé. Det er sgu ret svært at lave, det er. Hallo? Sådan der har du siddet en hel uge nu, lige siden vi var til Banko. Gurt, hvad med kronhjort? Kronhjort, kaffe og kage frem og tilbage. Kom, kom.
Søndag eftermiddag. Endelig et sekunds pause for det kogende menneskehav, som nogen har valgt at kalde Storby. Navnet er Olsen. Privat opdager snushane kaldte hvad I ved. En ensom ulv, som for et øjeblik har søgt til sin hule for at få fred for en stund, før den ældgamle kamp om livet starter forfra igen. I dette tilfælde er den ensomme ulves hule min gamle fars penthouse-lejlighed med cityudsigt, hvor jeg har tænkt mig at tilbringe denne smukke eftermiddag i dyb meditation. Nej. Mastodontsvin. Også kaldet slagteren for Kolbjørnsens Gade. Den sidste i verden, jeg havde lyst til at drikke eftermiddagskaffe sammen med. Kedelig som døren binder, Olsen. Manden var komplet utilregnelig og livsfarlig. Sikke en dejlig lejlighed. Der er nok nogen, der har vundet et chips, hva'? Tak for i aften. Hvornår var Svend begyndt at interessere sig for moderne boligindretning? Svend har været hele byen rundt for at besøge nogle af sine venner. Men ved du hvad, Olsen? De er ude at rejse alle sammen. Hvad skulle jeg bruge den oplysning til? De er på ferie. Alle Svends venner slapper af på Sicilien i denne tid. Uhyre interessant. Men heldigvis var du hjemme. Og det har gjort Svend så glad, så glad. Gud, den mand var livsfarlig, når han gedede. Nu skal vi to have det rart. Rigtig rart. Svend, han kan en lille leg, som vi to skal lege. Der var kun én ting at sige. Hjælp! Skal jeg have soja på rullen? Jeg sagde hjælp! Hørte ikke I råb om hjælp? Den skal vi to lege nu. Tak for i aften. Svend, han stiller Olsen nogle spørgsmål. Og hvis du svarer rigtigt, så får du en præmie. Og hvis du svarer forkert, så får du også en præmie. Hurtigere! Hurtigere! Bare rolig. Vi kører alt, hvad vi kan. Okay. Her kommer det første spørgsmål, Olsen. Hvilket år var det Manchester United vandt Europa Cup-finalen i fodbold? Var det A. 1963, B. 1972 eller C. 2006? Tak for i aften. Forkert, Olsen. Det var 1982. 0 point. Og så skal Svend selv have et spørgsmål. Ja, det kunne jeg levende forestille mig. I hvilken by var det den kendte gangsterboss Al Scarface Lapone levede? Det var i Løgstør. Ja, det var rigtigt. 1400 point, Svend. Og så resultatet, Olsen. Olsen 0 point. Svend 2050. Nogle gange havde jeg nærmest ondt af Svend. Så vandt Svend.
Og du tabte, Olsen. Det var en klar menneskelig tragedie. Men det skal du ikke være ked af. Svend har en lille trøstepræmie til dig. Samtalen var begyndt at kede mig, men på den anden side, man vidste jo aldrig, hvad Svend kunne finde på. Til Olsen fra Svend. Svend havde en kedelig indvirkning på mit nervesystem. Skal du så af ruden? Brødrene Bisp! Brødrene Bisp! Og det kommer... Og det er lækkert, mand. Nu siger jeg. Tak for den her gang. Vi ses i næste nummer af Motormagasinet. Vil du give mig en 22'er? Ja, den kommer her. Er det der servostyring? Ja. Og det, du skal have gjort, det er, du skal have... Det er en 22. Jeg sidder meget godt fast, den her. Den er der. Jo. Du kan ikke skrue løs, lige pludselig falder hele det der af, mens du kører. Ja, det går jo. Det er da utroligt. Det er herligt.